Halløj og velkommen til. Jeg kan se, at det er rigtig mange, som har set min video her på det sidste, men som ikke subscriber. Og hvis I har lyst til at subscribe, eller ja, hvis I kan lide, hvad det er, jeg sidder og laver her på YouTube, så må I meget gerne abonnere, hvis I ikke allerede gør det, fordi det som sagt, det koster ingenting. Det støtter mig meget, men det koster ikke jer noget. Så det vil jeg sætte stor pris på. Og så skal jeg også lige sige, at hvis I ikke allerede gør det, så må I gerne skrive kønne herinde i Supporter Creator. Hvis I har lyst til at støtte mig. Og hvis I allerede havde støttet mig før, så må jeg gerne gøre det igen. Det er noget med, at her for et par dage siden, at der har den så reset, så der står ikke noget her, hvis man ikke selv lige skriver det ind igen. Så jeg, der allerede havde skrevet det ind, I må gerne skrive det ind igen, så er I dejlige. Og alle jer, der ikke har gjort det, I må selvfølgelig også gerne, det vil jeg sætte stor pris på. Første, der forlader... Nej, sidste, der er tilbage for 100.000 dollars. Ja, yeah. 100.000 V-Bucks. Wow. Hvem har den der fiskepikke? Det har været sænger, tror jeg. Der er ikke plads her. Hvordan har du fået den egentlig? Er jeg off time? Han har jo købt sig til tier 71. Altså, jeg har den i E om 1 tier. Nå. Åh, Bimse er ude! Åh, Bimse er ude i ryggen! Nej, det er simpelthen for meget. Jo, du er! Nej, jeg er inde igen. Køn er ude og rydde, køn er ude! Jeg skulle prøve det der jo. Jeg tror kun, det er meget hardt med den ene, så der ikke kigger ned i jorden. Ja, det er fordi, jeg tror bare ikke. Jeg kigger heller ikke ned i jorden. Er det du der? Åh, der er en, der stoppede. Og Lassinger er ude. Vi splitter pengene, jubi! Det må virkelig have et økonomi for nok, hvis det her er mere spændende. Det er det. Meget mere spændende. Jeg går ind. Hej. Jeg skal lære. Hej, Kenne. Ej, okay, det er lige meget så. LOL, som om. Der var du lige ved. At du troede, du kunne få os andre, hva'? Hvis nogen var smart, ikke også? Jeg overbejde med. Så havde vi lagt noget knappen. Åh! Lad os ikke at tælle os ned for 3. Der er ikke nogen måde på at Funder kan vinde det der. Lad os ikke at tælle os ned for 3 på nu, der stopper vi. Okay, 3, 2, 1. Nu går is. Nu. Vi gjorde det faktisk på samme tid. Vi gjorde det på samme tid. Sådan der. Okay, jeg forventede, at Sange han fortsat. Det havde jeg faktisk også. Hvorfor der er gået det op? Det er mig, der er heroppe syd. Sådan et... Seas boys. Så kan jeg ikke høre noget. Det ligger meget. Så indtil man er død, så kan man bare løbe, eller hvad? Den er 15 nu. Jeg kigger ikke, indtil jeg er nede af den her trappe, så har jeg lige et par sekunder endnu. Man kan ikke smadre det her, okay. Det er bare sådan for dig. Ah. Så skal du godt gemme sted. Kan man skyde det væk? Kan man heller ikke. Hvis jeg smadrer gulvet, det står på. Kan man heller ikke. Nå! Altså, så skal man... Okay. Ja, det bliver rigtig hyggeligt, det her. Men du kan jo også godt se, hvis de bevæger sig. Ja. Ikke hvis jeg selv er inde i høvet, så kan jeg ikke. Jamen så kan du måske... Du kan se dem... Nå nej, det er rigtigt. Der er en her sted, men... Oh my god. Det forgætter våben. Hej, Bimse. Hej. Løb! Kan du ikke engang... Nej, men jeg havde forkert våben. Du er dumt. Åh, her, der mistede du ham. Ej, kan bare se, at jeg rullede fra mig. Jeg kan ikke... Hvor bød du af, Bimse? Oh my god, hej. Der er en, der løber derhen. Kan du bare rundt i ring her, jeg vil ikke se dig. Oh my god. Fik du ham? Han løber bare rundt omkring den her bus. Hvor er der? Bare smad bussen. Nej. Åh, sådan. Bimse er blevet fundet. Wow, den første, der blev fundet. What a nu? Jamen, jeg løb bare lidt rundt, for jeg prøvede at finde mig. Okay, jeg troede bare, det var en af der gemte jer. Jeg vidste ikke, det var kønne, det der. Sange løb på dem! Så var det ikke sagt, at det løb rundt i markerne derovre. Jo. Var det dig? Nå, okay. Jeg troede ikke, det var dig, det der. Jeg ville også stalk dig. Du finder aldrig mig. Jo, jeg gjorde. Ui! Hallo! Wow, han har gjort et eller andet snyd. Han har snydt på en. Jeg kunne da se det i dit rent gevir der. Det var da nemt at se. Der må have været noget snyd involveret der. Det må have været... Ja, det må være snyd. Kan man komme op på taget her?
uden at bygge. Det tror jeg ikke. Er du over mig, Kenne? Er du over mig? Jeg ved ikke, hvor du er henne, jo, så det kan jeg jo ikke svare på. Jeg kan sige, at jeg på et tidspunkt svedte ret meget. Nej, fordi det var tæt på. Nå, på dem. Jeg har været helt med ved rundt, for fanden. Så det var ikke skid. Okay. Jeg ses for 15 sekunder siden. 20 sekunder siden. Jeg faldt ned! Nej! Hvordan sad han den? På lygtepælen eller sådan noget? Nej, hvor sad han den? Jeg ved ikke, jeg vil hoppe ned, og så gør det gennem et andet sted. Oh my god. Altså, sad han der på Sarkia nu, eller hvad? Hvor er så? Ja. Jamen, hvordan kom du derop uden at bygge? Det kan man godt. Man bruger balloner og en lille funduct-cheat, og så ja. En ballon? Nej, altså, der brugte balloner for at komme derop. Okay. Gjorde du det? Ja. Balloner. Oh. Der er balloner. Er hun derhenne og har været derhenne hele tiden? Hele tiden. Jeg har løbet igennem den her flere gange. Du løbet igennem flere gange. Hvordan? Ja, altså du har været her, men du så mig bare ikke. Hvordan søren? Og du sidder helt derinde, okay. Helt derop. Yeah, I guess. Ja, lige præcis. Og så, pas på, hvis du falder derned, så er det ikke godt. Så, her. Hvad hvis jeg falder derned? Ja, og så, ud her. Fuck, kønne! Ja, så bare... Kom nu ned til far. Så tag den der i midten der. Stå i midten. Der er sådan to pæle der... Ja. Den her vej. Ah. Ja, ja. Der var balloner i! Igen! Flere balloner! Du har prøvet et minut. jeg giver op. Jeg kan simpelthen ikke mere. Det må man ikke, det der værsinger. Kom, jeg skyder bare igen. Wow. Og taber. Værsinger er fundet. det må du undskylde, Beduna. Du skal lade være med at gå og larme. Vent, er der nogen her? Slip værsinger. Hallo. Og jeg sat med travlt. Beduna, hvis du var en fisk, ville du drukne, fordi du kan ikke finde... Øj, det er dårligt. Okay, Beduna, kom, smid mig. Det, jeg kan ikke mere, når det er du. Hver ting kan gøre det der mod mig. Aha. Okay, så kan vi ramme smid. Hver ting kan stop! Kast de tomater efter en. Du blev lidt varmere der, Beduna. Er det hole in one? Jeg tror, jeg ramte. Jeg tror også, du ramte. Jeg kan høre en bedre. Jeg ved ikke, hvor hun er henne nu. Hun har spottet det vores bold. Har hun det? Bolden er spottet. Hvorfor kan jeg ikke se hende? Det er fordi, jeg har fundet jeres usynlighedstrik. Nå, okay, det er derfor. Jeg smager. Jo, man kan. Nej. Okay, det er vel for noget. Okay, enough. Jeg er ikke blevet væk, jo. Nu kan jeg ikke. Jeg er ikke bedre. Jeg er bodyguard. Wow. Get down, Mr. President! No. Amen, altså. I hate this game. Ej, så rammer du mig. Jeg rammer med Duna. Jamen... Okay, der. Ew. Nåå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 
på noget tidspunkt? Nej. Nej, gør du ikke? Det tror jeg ikke. What? Gør du ikke? Rigtigt? Eller vent. Det troede jeg seriøst, du gjorde. Jeg kan ikke huske, hvad skin har du på?
Det er sådan en fejlmandskin. Nej, jeg tror ikke, jeg har set dig. Fejmand over ham der. Nej, jeg synes heller ikke, det er. Men nej, jeg tror ikke, jeg har set dig. Fuldstændig usynlig, simpelthen. Fuldstændig usynlig, som en ninja. Kommer han sgu aldrig nogensinde til at finde det her. Godt ramt. Get down, Mr. President! Get down, Mr. President! Get down! Get down! Til! Er alle klar? Nej. Ah, der er ikke noget stress. Ja, yeah. Jeg er også klar nu. Ja, ja. Godt. Hold dig langt væk fra mig. Okay, jeg tror min... Okay, så er der sæt med dominans. Jeg kan lide det der, ikke? Idiot. Bimse. Du har allerede fundet. Nej, Bimse, løs! Han har ikke noget på dem endnu. Jeg kan ikke. Hvordan vil du dø? Hvordan vil du dø? Mr. President! Jump in front of me! Hvordan vil du gerne dø? Som den sidste! Du skal opfylde mit ønske! Du skal... Dræb ham ned bare! Det er det dårlige kæmpeste. Det er det åbenbart ikke. Der er det lidt... Nå, okay, du får en busk. Okay, jeg skød ellers på de to andre buske. Jeg skød på den busk derovre. Ja, det er faktisk ikke så dårligt en sted. Okay, så er det den bygning herovre. Åh, er du her, Kønne? Jamen, hej. Ej, hvor er du hen? Du mangler Kønne, jeg... Hvorfor kan jeg ikke se dig? Det er meget svært. Okay. Det er mit gemmested, ja, jo. Det er det, sad færdig i første runde. Jeg tog den forrige runde, og så havde jeg bare sådan kæmpe... Hvad var det? Dårlige decal på, tænkte jeg, det skal ikke, det der. Kønne, kan du se mig? Ja. Du kan simpelthen se mig. Jeg kan se dig. Du har en rigtig flot pickaxe med sådan en blyant på. Nu danser du den der. Jeg kan ikke høre dig, men jeg kan se dig. Jeg siger sådan. Jeg kan ikke høre du danser, men jeg kan godt se du danser. Ja, jeg føler han sidder sådan, han sidder et af de obvious steder, jeg bare ikke ser. Hvorfor er vi på? Kan man komme herop? What the hell? Hvordan fanden du kom derop, Kønne? Jeg kan godt se dig, men hvordan du kom derop? Jeg måske glide det lidt. Det gjorde Bimse også til... for at finde hans gemmested. Det var så rigtig dårligt. Nå, jeg troede ikke, man måtte. Ah, Kønne. Det var for taget af, det hoppede sådan ud over. Og glide ud. Bimse og Kønne, Bimse. Jeg kan sikkert ikke ingenting gøre. Jeg kan ikke rykke mig. Jeg kan ikke stoppe med at danse. Så det... Det er en byggemenu frem. Can't stop dancing. Og så spam space. Det var det, jeg gjorde. Så. Der var Kønne. Fornødt. Hvor var jeg hen? Ej, jeg ved det ikke helt. Ej, der er en, der står i 10 poser! Hvem kunne dog finde på det? Det er faktisk lidt svært, hvad jeg har regnet med her. Jo, det. Hvor i alverden gemmer I jer? Jeg lige sendte et billede af mit gemmested på Snapchat til Bimse. Vi sidder lige nu i Fortnite og leger gemmeleg, og Fondok han prøver at finde os, men han kan ikke finde os, og jeg gemmer mig lige her. Han finder mig ikke, og selvom man ser den her story, han finder mig ikke. Kan jeg længe, hvor det der spot er? Okay, jeg sætter et billede, hvor du skal gå over for kiksen. Fondok kigger på den. Au, hallo! Ej, kom ikke. Fuck, jeg er dårlig til det her. Hvem er det? Jeg sidder et sted, hvor at, jeg sidder og planlægger, hvordan man kan lave nogle tomatplanter i fremtiden. Jeg sidder også et sted, hvor kønner eller har gæster. Okay, så holder vi. Jeg troede, det her var det dårligste gemmested nogensinde, men det virker da okay.
Men der var nogen, der... I sagde, I ikke var i høvet, ikke? Jo. Jo. Kønne at dekorere hans sted. Ja. Pondak, har du set hans story? Ja, han er bag en anden container. Hvordan ved du så ikke, hvor det er? Den lilla container, jeg ved ikke, hvor den lilla container er. Den eneste lilla røde container, der overhovedet er. Folk, lilla. Men hvad, spray, hvordan kan du... Jeg har sat 7 sprays, tror jeg. What? Det er rimelig åbenlyst. 3 minutter. Ej, hvor er jeg dårlig. Og jeg stod midt ude det hele. Hvem har ikke fundet? Mig. Det var også bestilt for nok. Kan det ligge at spraye? Det var Sreal, der gjorde det. Ja, det er selvfølgelig godt. Ja, jeg har kunnet. Jeg tror kun, det var Bimse og Kønne, der har vundet. Det fatter jeg selv stadig. Og for når du har skudt på den container 3 gange, og du har ikke spurgt mig. Bimse kom ind og startede flyet, jeg sad bare der og rørte én ting. Lol. Sad du bare inde i containeren? Men... Nej, jeg sad lige ude bag. Nej, han sad ude bag ved den. Nej! Det er løgn! Det fandt du sagt der til sidst. Ja. Jeg var bag den container! Jeg er inde i hjørnet! Jeg er inde i hjørnet! Ja, man går op over! Nå, det vidste jeg ikke. Hvor var Sagi? Jeg spørgte ham, der løb rundt op. Var du der stadigvæk, så? Ja, jeg sad stadigvæk. Jeg kan ikke komme ud. Jeg troede slet ikke, man kunne komme derind, nemlig. Ej, jeg fandt det var derfor, jeg gik derind. Og så vandt du jo endelig. Stærke sagde, at Bimse har fundet værre sikker, men ikke mig. Okay. Det er det er jo for. Den trucker. Rrr, jeg er truck. Hvad vil sige i tvivl, så det er mig. Det var i tvivl. Oi. Det var sædet ind. Våben. Man skal ikke. Jeg kommer til at slå sødlaget et sæd, baby. Var det der, jeg også sad? Nej. Nå. Det tror jeg ikke. Dang it! Det tog på fonden rigtig langt, så jeg skulle til at spraye og alt muligt, før han så mig. Jeg siger ikke, at jeg keder mig så meget, at jeg satte en klemme på min næse, men det er lidt det, der foregår. Hvad er det for BM, det der? Griner jeg, hva? Ingenting. Det er bare forkert, det her, Bimse. Ja, yeah, I know. Ja. Yeah. Yeah. Står I deroppe og laver gay-dance til hinanden? Hula-hula gay-dance, eller hvad? Jeg skal krydre bolle med jeres sprays. Ja. Hej, hvad siger hej. Velkommen til. Det er lidt at se her. Au! Det smelter der en her. Kan man kun have 3 sprays ad gangen, er det ikke sådan? Ja, en. Jeg skal ikke sætte flere nemlig. Jeg har... Er det her min? Ja. Så det... Der... Ja. Okay. Så må vi hellere bruge snydekoder. Fordi jeg ikke har gennemsøgt alle græsset. Hallo? Du har faktisk været lige ved siden af mig, jeg kunne se dig. Fondok, hvad har jeg gjort dig? Ah! Ah! Au! Så må du lade... Så må du lade med pickaxe mig. Okay, du skal lade dig, til du bliver fundet. Nej. Ah! Ej, hallo! Hallo, Meduna! What? Oh, no. Skal du ikke skyde mig? Jeg har skudt dig så mange gange. Du ramte ikke! Sagde, du ved ikke, hvor meget kønne har lavet det nu. Jeg har hjulpet rigtig meget. Der er rigtig mange. Hvad er du lagt ved? Så er du med pickaxe, man. Ej, hvor dumt. Man kan bare ikke undgå det der. Nej, det er da et godt sted. Det skal I da ikke sige. Vi har gættet os 3 gange. Beduna har siddet der, og nu har Sagi også siddet. Ja, men jeg har ikke vidst, der var nogen, der sad der. Nej. Så må du lade være, Fondok.